Ja, det er Jesper. Kommer lige med det mere. Her er en historie, Heino. I hvert fald rekvisitterne til at kunne fortælle historierne fra din barndom. Og kan du ikke fortælle os den historie, genfortælle historien, som du fortalte min betroede medarbejder, Anna? Jo, jeg vil gerne tage med tilbage til, da jeg var 17 år og stiftede bekendtskab med den kriminelle underverden. Mm. Og det er jo dig, der er her. Der er du 17 år, Heino. Dengang jeg var en bad boy. Ja, du er rigtig bad boy. Jeg arbejder på Enø Grill og Steakhouse som opvasker. Og det gør Martin også. Ja. Og så tager vi på druk på Diskotek Showboat i Carvex, men efter fyraften. Ja. Hed det Showboat? Det hed Showboat. Ja, nu ligger der en tøjbutik, jeg er resten. Men jamen, det er. Hvad fanden foregår der? Jamen, du har da ret. Hvad skal den tøjeksperten der? Så vi tager til skumfest på Showboat, fordi at det havde vi lyst til. Ja. Og så drikker vi os fulde. Ja. Og da vi så tager ud af Showboat, det er klokken, da de lukker. Ja. Det var i gamle dage, så det var klokken vel 5. Ja, præcis. Der tager vi over til bæren, for lige, man kan jo godt få sine frøder på, når man har drukket sig fuld. Ja, og det er jo bærerne, som hedder Enøs Bæreri, ikke? Ja, fremragende bæreri. Fremragende, ja, præcis. Og det er også derfor, vi gerne ville gå over og spise derovre. Ja. Men bæremesteren, han er travlt ude i bæreriet, ja. Og vi prøver på at få kontakt. Ja. Der er ikke nogen, der gør noget, så lige pludselig, så tager vi en beslutning. Og det synes jeg jo, som udgangspunkt, man skal rose folk for. Ja. Vi tager 2 baguettes, og så tænker vi, de er på huset. Nej, nej, nej. Så I stjæler de 2 baguettes? Så han står tilbage ude i bageriet. Ja, tak. Så tager vi en baguette hver. Ja. Og så løber vi. Nej! Og der vil jeg lige sige, at der er det jo bygget sådan op, at Enø, den ligger herude. Ja. Og der kan man se, at der er en bro her, Græshopbroen. Ja. Den er lige blevet renoveret. Er det sådan en ligesom med mus? Nej, det er lige meget. Det er ikke sådan en, der koster 40 millioner, fordi der er 2 mus i døgnet, der kravler over. Nej, det er ikke sådan en. Nej, det er ikke sådan en. Det er fordi, den ligner en græshop, indtil den bliver om til at ligne en myre. Okay. Men der er det, der er en lille bro her, ja. Og bæreriet ligger lige ud til broen. Hvis man løber over broen som flugtrute, så har man hele Sjælland og hele Tyskland og hele Europa at komme væk på. Ja, så hvis man har stjålet 2 baguettes, så er det den vej. Ja, tak. Men det vi så lige får gjort, det er, at vi løber den forkerte vej ud af bæren. Nå. Ude på verdens mindste ø, Enø. Ja. Og de sætter efter os i en bil. Ja, og den har vi faktisk her. Ja. Det er jo det, der skal foregive at være bærens bil. Som i øvrigt i sidste uge, for at blive opmærksom til at lægge mærke til, det var Mogens Jensens ministerbil i sidste uge. Det er natholdet, men nu er det altså bærens bil fra Enø. Ja, så vi stikker af. Vi løber op til første rundkørsel, og så kigger vi tilbage og konstaterer, de efter os. Og så går vi i panik. Hvem er det? Er det bæren simpelthen, der har sat sig ind i bilen? Ja, sammen med en kollega og en hund. Og så kører de efter os. Det med hunden fandt jeg først ud af, men det kommer vi til. Ja. Så jeg sætter mig op af et sommerhus og gemmer mig desværre ud til vejen. Ja. Så jeg bliver fanget, og så bliver jeg kastet ind i bagagerum med en hund. Så ligger vi der. Ja. Og hvad er det for en hund? Det var sød og rar. Ja, måske. Men stor. Jeg var intimideret. Også fordi jeg er lidt genert. Ja, jeg forstår. Som det jo fremgår. Ja. Og min kammerat er hoppet ned i en båd og faldt i søvn, og vi kan ikke få fat i ham. Så jeg bliver kørt tilbage til bæren, og de ringer til politiet. Og de kommer så nu? Nej, de kommer så ikke, fordi siger, når I har ham jo, så slipper vi for at køre 12 km til Enø. Så hvis ham I har, han gider stikke sin kammerat, og det gad jeg godt. Ja, det gad jeg godt. Han skal da ikke ligge og sove i en båd. Det skal det dumme svin, der ikke. Nej, så kunne jeg da bare løbe. Jeg tror, jeg havde taget den sammen. Den der ved man, hvor man har mig. Ja, præcis. Så de får både hans navn og adresse, og så så tænker jeg faktisk, at så sker der ikke mere ved det. Men jeg kører alligevel lige hjem til min mor og siger, at hvis der kommer et brev fra politiet, så er det ikke for sjov. Nej. Og så er din søn en bad boy. Der sker jo så det, at det her det er jo din straffetest, Heino. Ja, og den bliver plettet, men det gør den ikke umiddelbart, fordi vi bliver kaldt til afhøring på politigården næste uge. Ja. Og vi er simpelthen en afhøring. Decideret afhøring. Vi bliver, sigtets rettigheder? Jamen, det følte vi, fordi vi tog det meget seriøst. Vi var begge to blevet indkaldt til afhøring, så vi ringede og koordinerede forklaring. Så vi går fra Showboat, så går vi over, og vi siger begge to, vi prøvede at få kontakt, som man jo er en omstændighed, der gør, at man godt må stjæle. Ja, hvis man har trukket nummer ikke igen, så kan du bare tage... Så kan du bare tage, kan du tage alle de fladfærdsskab, du har lyst til. Præcis. Og hvad ender sagen så med?
Jamen, det er noget med, at jeg får en bøde på 300 kroner, og så skal vi gå ned og betale for baguettene. Ja. Men vi nåede jo aldrig at spise dem, for vi kastede dem jo vandet. Det var bevismateriale, jo. Det, der er det smukke ved den her historie, som jo først kommer frem nu, Heino, er det korrekt, at du så senere i livet uddanner dig som bager? Ja. Jeg synes, jeg skylder verden noget baguette. Og ved du hvad, det kan ikke blive meget smukkere. Det er en decideret smuk historie.